Og det gav altså desværre en volte, som koster 4 fejl. Tiden 61.9.8. Hvorfor skipper skibet for at blive på land? Det er risengrød. Og Casa Chesapeake, som Martin rider på, det er en hoppe 8 år efter Casalco Cartogran som morfar. Registreret i Aalborg og opdrettet ved Gestütlewitz. Kanel bliver strøget, det gør grøden sød. Men sæt ikke skeen i den før. En risengrøden, den har fået en smør, plat smør. Einstein